Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag bliver det en vis min rollespilsting. Det er faktisk bare en rollespilsvideo og min viser min rollespilsting. Og det første jeg vil vise er meget simpelt. Det kan man bruge til alt. Og jeg er en nørd. Jeg kan ikke sige at jeg er ikke sådan en nørd. Jeg gamer faktisk meget. Og jeg går også meget ud. Men det er bare, at så meget går jeg heller godt i rolle. Jo, jeg går meget op i rollespil. Men det er ikke sådan, jeg skal have det, jeg skal have det. Jeg køber de forskellige ting. De ting, jeg skal bruge, køber jeg. Jeg køber ikke bare sådan en rustning for 2.000. Jeg køber mere af de der for 300, 400, 500, 600. Og det kommer an på, hvad jeg skal bruge til, fordi man kan ikke bare købe de dyre ting. Så først det jeg vil vise frem, det er så simpelt. Det er bare en ting, du kan nærmest, man kan ikke bruge det, man kan bruge det til de fleste. Jeg er jo goblin, og de er jo bare nogle små fyre, eller små, ligesom orker, men det er ikke sådan orker, de taler sådan, hej, jeg hedder goblin nummer 1. Jeg kan ikke sige det sådan helt fint. Jeg har en mere lysere stemme, men det er fake blod. Det er bare noget, jeg købte i Filibera. Jeg har også den her. Det her, det spray, den er mere sådan lys i det. Den er mere sådan mørk. Det ligner faktisk ret. Derfor har jeg også samlet her. Og det bruger jeg ret meget. Sådan. Og så var lige den der. Den der. Så siger den. Og den siger. Og det, ja, de er meget glade, fordi jeg tror, den var på tilbud. Den koster 30, den der koster 40. Så det er bare 10 kroner. Det er bare 10 kroner billigere, eller 10 kroner billigere. Sådan. Ja, du forstår, hvad jeg spiller, ikke? Og den her, og den er meget billig. Den koster 40, den her. Også fordi det er en stor liter. Den er stor, den er made in China. Made in China. Og ja, den er meget stor. Den er sådan her. Den er faktisk ret større. Jeg skal bare tage den også, kan I se det. Se, den her. Ej jo, den er faktisk ret stor. Nej, den er. Der er mere blod i den her. Fordi det er normalt blod, jeg har bare lige prøvet. Normalt er blodet hertil. Dertil. Og som du hvis man. Den er normalt hertil. Hvis det der prop lige her ved det her, der hvor den slutter der er det til. Jeg har brugt ret meget af det. Og den her, den er heroppe til. Så her også, der er det samme. Men den har mere i. Den er tykkere, og så har den også mere. Men den er også ret god, hvis man skal bruge til Halloween. Goblin, den er også meget god til snæsen. Den er mere god til at ligne rigtig blod. Den bruger vi også meget til rollespil. Og det næste ting er et bæltehold, et sværholder. Og jeg siger bare, at de her ting, de er ikke sponsoreret. Nej, det er ikke sponsoreret. Det her, det er en sværholder. Og jeg kommer til at se mit sværd, det er lidt slidt, for jeg har brugt det. Ja, de kostede, til alt kostede det ikke det her blod, det kom ikke med selvfølgelig, det købte jeg bare alt. Til alt det der kostede det 400 eller 500, kom til pris 500. Jamen, det er rigtig godt læder, det her det er læder. Og så putter du det sværd herinde, fordi min ven han troede, at bæltet skulle være herinde, og så lagde han sit sværd herinde. Så tænkte jeg, nej, det er sikkert, fordi jeg troede, at den ikke kunne komme herinde. Ja, men den er også meget god, og den er sort, fordi ja, det er meget bedre med sort. Jeg kan også vælge rød, grøn, ikke gul. Men der kommer flere ting, og det her det er bare min første ting. Det andet, det er mit bælte, eller et læderbælte. Ret godt, det er, jeg har faktisk med til den her, og mit sværd. Det er en sort ting, en jern, læder, det er også læder der her, og læder over det hele, og læder det er også ret stærkt, rigtig godt holdbart. Og ja, det er bare et bælte. Bare lidt med bælten her. Sådan
min papa altid sagde, at jeg var lille. Der er med bælten, eller røven er ligesom 1900. Lige røv. Det er jo gjort noget bedre. Og ja, den er også meget godt. Jeg tror, den koster 50, den koster 50, og det her koster, vent, hvor meget bliver 400? Ja. Nu. Ja, det er fordi den her, den koster cirka 50. Nej, den koster... Den her koster 200. Ej, det bliver... Jeg forstår ikke. Men... jeg skal ikke... Ja, det bliver 400. Det kommer tilbud, så det er også meget stort. Det koster nok 200 og 100, fordi det er jo store, det er dyre og det der. Og så kommer vi til det mest fyneste med sværd. Det er guld. Det er læder. Og så er det meget sådan simpelt. Det er et meget ret godt sværd. Det er ret hurtigt, fordi ninja-stil. Jeg kan også købe en katana. Jeg køber et katana næste gang. Og jeg er også gang med at lave et sværd på min bygger. Som hjemmelavet sværd. Ja, min voksen, jeg har på byggerne, en der hedder Patrick. Han har sin butik, I kan søge på Facebook. Det hedder Loop. L-O-P. Punktum, jeg tror Loop. Og så er det punktum, det der. I bare prøv at finde på det. Men de 20 ting er hans, fordi Farao Cigar, de har betalt for hans det der regning. Så 20 af hans ting, det kommer i Farao Cigar. Så ja. Og det er min bror, der er derovre. Og ja, 20 af hans ting kommer til hans butik ud. Det ligger i Valby, så kommer til at ud. Det bliver delt over på det. Han er den bedste. Han er helt alene. Han laver det helt alene. Han har pissegod kvalitet. Så køb det. De kan komme op til 2.000. Nej, desværre kan koste 1.000. Det er omkring sådan et her. Men det er fordi, det er sådan lavet rigtigt. Det er ret hårdt at lave. Og han laver deres maskiner. Men ja, det er bare alt for i dag, denne video. Og ja, husk, hvis vi kan lege det, kom. Denne video bliver i hvert fald redigeret. Fordi jeg ikke kunne redigere det der video. Min første video, jeg lavede lige før, den kunne jeg ikke finde ud af at redigere. Så ja, men i hvert fald giv et like. Hvis vi kan ramme 5 likes på den her, så bliver jeg pisseglad. Og ja, så må jeg have det godt. Og må jeg sige noget. Dem, der godt kan lide haters, det er ret hårdt, fordi I har måske prøvet at søge på TV Glad. Hvad hedder det, rollespil, det der. Så kan I se noget om rollespil, hvor sygt det er, hvor pisse sjovt det er. Og så der, hvor vi har været der, det er der, hvor vi har været, og vi har gået op i sådan en kæmpe bakke og pissegod udsigt. Så ja, hej, og vi ses, og ja, husk at subscribe, like, kommenter, skriv min Snapchat, og ja, så bare have det godt.